Hej alle sammen. Her er min fortolkning af, hvad må de siger, med Kim Larsen. Enjoy. 1, 2, 3, 4. Hvad må de sige til sådan nogen som os? Altså dem som engang kommer efter os. Og hvis de finder en stenalderbil, siger de Gud ved hvad de brugte den til. Og kunne de flyve lige så højt som os? Hvad må de sige, hvis de finder en bog med side op og side ned, som de ikke kan forstå? Hvad må de skulle med det tosseri? Hvorfor var der ingen billeder i? Og kunne de flyve lige så højt som os? Hey, hey, her køber vi alt af konto, så vel som kontant. Klude, knogler, kasseroller og sko, det hele er billigt til salg. Hvad må de sige, hvis de finder en mand med et kors i sin hånd og begravet i sand? Siger de Gud ved hvad han skulle med det, der er langt herfra til Marie? Og kunne de flyve lige så højt som os? Og kunne de flyve lige så højt som os? Flyve lige så højt som os.